Flying Drops har vi Melina. Melina, hun er 16 år, og hun er fra Nuuk. Og så har vi Mia, hun er også 16 år. Så har vi Sandra, hun er kun 13 år, og hun er fra Ilulissat. Malianga, hun er den ældste, hun er 19. Så har vi vores lille danser, Ululinguaq, hun er 14. Og så har vi Linda. Linda, hun er 15 år, og hun er også fra Nuuk. Musicalen Flying Drops, den handler om kærlighed og ud at rejse i verden, og det at komme hjem og have en masse gaver med ude fra verden af. Fordi hvis det er, at du kommer hjem med de her gaver, så vil du kun kunne vokse som menneske, og det er det, jeg prøver at fortælle, og det er det, vi prøver at fortælle sammen med de unge, at det er vigtigt at tage ud i verden, fordi så har du noget at komme hjem med. Always seems to be in the spotlight. Fedt, ja. Og så skal du bare tælle endnu højere, ikke? Okay. Ja. We are the future. And we're going to take a stand. Jeg tror ikke rigtigt, at jeg tænkte så meget over, da jeg fandt ud af, at jeg skulle være med i Arctic Winter Games. Det var sådan, jeg skulle bare med. Men sådan, jeg bor i Danmark, og så sådan lige dagen før jeg skulle rejse, så blev jeg sådan helt, jeg skal med til Arctic Winter Games, så jeg skal danse og optræde. Det var først, da jeg sådan indså, at jeg skal være med i Arctic Winter Games. Og så igen. Ja. Yes. 2, 3. Jeg var meget spændt på at møde de andre, fordi jeg vidste godt, hvem de var, men jeg kendte dem ikke rigtigt. Så da jeg så fandt ud af, at jeg havde en masse til fælles med dem, altså alle kunne lide sådan at synge, alle kunne lide at danse og sådan performe, så vi havde allerede masser sådan til fælles fra starten af, så jeg synes, det var sjovt. Og at teamworket derefter, hvor vi så skulle bygge showet op, det var vildt fedt. Altså, vi grinede hver dag, og vi griner hver dag. Og så forstår hinanden, vi forstår at støtte op, og vi forstår at hjælpe, og vi forstår samtidig at beholde den der positive energi, når der stadig er hårde dage. Så vi klarer os rigtig godt, og showet det bliver vildt fedt. Det er så vigtigt, den der højeste tone. Jeg ved godt, den er skide svær. Selv jeg kan ikke tage den. Men den skal bare sidde der, fordi hvis man så bare siger... I kan jo godt høre... Altså, men den er skide svær. Så skal vi tage den et par gange. Jeg synes, altså de klarer det rigtig, rigtig godt, skuespillerne og danserne. Der er selvfølgelig nogen, som har det lidt sværere end andre, og så er der nogen, der er helt op at køre, men det er også fordi, at de alle sammen har forskellige roller. Altså der er nogen, der skal lidt mere end andre, og sådan er det at lave en forestilling, og sådan er det at skulle være, der er en masse ventetid, eller der er nogen, der skal spille lidt mere end andre, men altså størstedelen så er det jo, at de skal synge sammen, og de skal finde den der enhed i at kunne synge sammen og være en gruppe. Og til det, der synes jeg, at det gør de helt vildt godt i forhold til deres alder, så er jeg ret imponeret. Jeg kan lige prøve at bare lige gå op, så kan vi lige tænde noget lys, så vi kan se, om det ser helt vildt mærkeligt ud, den der hvide bins i hvert fald. Ikke? Ja. Det går ikke. Jeg har optrådt mange gange til Arctic Winter Games selv, og jeg ved, det bliver en fantastisk oplevelse for de unge piger. Ikke bare at komme til Alaska, men det møde, som man får med andre unge på ens egen alder, og man laver noget og sammen og hver for sig. Altså man oplever hinandens stærke sider, og det bliver en fantastisk oplevelse for dem at begynde at se verden uden for Grønland.
united tone den her gang. Ja, totalt. Det er fordi, nu sagde jeg. God feeling. Det var perfekt. Jeg kan mærke, de er presset nu, men jeg tror, pigerne glæder sig helt vildt til at se Alaska. Jeg tror, de glæder sig til at se en masse forskellige mennesker. Og jeg tror, hele gruppen kommer til at opleve en masse, fordi det er jo både sport, og det er kulturmøder, og det folk, der bor i Fairbanks og i Alaska, de får jo også en oplevelse af Grønland og en masse andre verdensdele, som er med til de her lege. Så jeg tror, forventningerne... de er spændte nu, ikke? Og de glæder sig til at komme derover. Så det kommer... vi ved jo ikke, hvad vi skal gå i møde. Så på den måde, så er det jo super spændende. Så vi sætter forventningerne helt derop og håber også, at vi ved jo ikke, hvad vi skal ud i. Det, som betyder meget for mig og mit liv, det er, at jeg vil så gerne leve mit liv og ikke spille min tid på nogen eller noget, som ikke er det værd. Så jeg vil gøre ting, der gør mig glad, performe, deltage i sådan noget her. Og jeg vil bare leve mit liv og nå så meget som muligt. Leve så meget, at én gang er nok. Jeg glæder mig til, at vi går ind i flyveren. Det er ikke rigtigt. Noget, vi har ventet på i meget lang tid, sker endelig. Det sker endelig. Og noget, vi har øvet op til Recife 2 uger. Ja, 2 uger. Det sker nu. Så. Jeg glæder mig. Vi går ned op. Og så skal vi til Fairbanks lige om ikke så lang tid. Eller sådan noget. Ja. Er der nogen, der flyver på business? Skal vi stille os i kø? Ja. Okay. Er det min, den der? Nej. Den er bukket. Næste stop, Alaska. Begynder Det at skulle være med i Flying Drops forestilling er en så fed mulighed, og det bliver en fed oplevelse. Det er allerede en fed oplevelse, og personligt så gør det en meget glad, fordi man ved, at man kommer til at få en masse udfordringer, det bliver hårdt, men at man udvikler sig. Jeg kommer til at prøve nye ting, jeg aldrig har prøvet før. Optræde for et helt fremmed publikum og prøve en masse moderne tekniske ting som headsets og stuff like that. Så det er bare en fed mulighed. Det er virkelig dejligt. Så må jeg hjem her til Laura, så må jeg køre dem.
kan mærke, at vi er i Amerika. Eller Alaska. Ja. And this is the first time I'm in Alaska or America. I was in California. To them. Good luck. Thanks. Good luck to you. Yeah, you too. I'm going to try to catch her. Amazing! Vi er de første, der skal komme. Det er Grønland. Has been happening since 1970. And once every 2 years, people from the North come together for a week of competition, friendship, and sharing our culture. But what it's all about, the most important thing, is our participants. Participants and our officials, so we're going to introduce... Oh, I can hear them. They're ready to come out. Yeah, sounds like a herd of reindeers. Oh, yeah. Doo-doo. Doo-doo-doo. Yes, introducing Team Greenland! There's 146 participants on Team Greenland. They flew all the way from Air Greenland. Air Greenland. I think we say Tikishuatitsi. Yes. I get it right. Was I close? Good? Team Greenland. On behalf of the 2014 Fairbanks Arctic Winter Games Host Society, I extend an especially warm welcome to all the athletes, participants, their coaches, chefs de mission, and all the officials. Let the games begin. Hello everybody. This is part of the Arctic Winter Games, the cultural presentations by the contingents of 5 different countries. But here we have representing 3 countries today. The first group will be the Flying Drops.
So that everyone knows, show order is Greenland, Sápmi, Yamal, Nunavut, Northwest Territories. On Friday, Dene Drummers. That's only on Friday. Yeah, you can wear this like a belt like this because it has a clasp. Wow, jeg føler, den falder af nu. Ja. Den der er til sidst. Så skal I gå ned hurtigt, før den kommer. Altså lige så snart I har været der, så skal I ned, hente isen, gå tilbage og prøve at lave det der. Ikke? Og husk at være fokuseret. Husk den der Alaska. I stadigvæk hele tiden. Sandra, ikke? Du. All right, you can have 4, please. You got me begging you for mercy. All right, I'm gonna have A5, please. There's only a B1. Oh. I mean, yes, B1, I'm sorry. It's me. Det er bare sødt. Ja, bare sødt. Hvordan er det nu? Så, fordi lige om det lyder godt. Ja, men det er den højeste tone. Yes. Okay. Vi starter nu. Den her tur har betydet meget for mig. Jeg har lært meget, ikke bare gennem sang og dans og optræden, men også, at jeg har meget, min kultur og mit land har meget til fælles med andre lande. Selv sproget er næsten det samme. Inuktitut og grønlandsk er næsten det samme. Altså sådan nogle ting, man ikke tænkte over. Og så har jeg bare fået åbnet mine øjne for så mange ting, og det har været en god tur. Jeg har fået rigtig, altså jeg har mødt rigtig mange mennesker. Der er jo rigtig mange mennesker, og det kommer jo fra Yukon, Nunavik, Nunavut, Rusland og ja, flere ting. Så det var virkelig, det var meget blandet, og vi var alle sammen meget åbne og venlige over for hinanden. Nogle gange kunne det godt være lidt svært at snakke med dem, som ikke rigtig kunne snakke engelsk, og også for mig, som ikke kan flydende engelsk. Så det var meget nemmere at snakke med dem, som kom fra Nunavut, fordi vi havde så nogle der meget minder om hinanden, nogle ord fra Grønland og Nunavut, og vi kunne forstå hinanden, når vi snakkede. Det er ligesom at have mødt andre kulturer og nogle fra andre lande. Det har været så sjovt. Man har ligesom fundet ud af, at man har meget mere til fælles med dem heroppe fra Norden, end man ligesom regnede med. De snakker inuktitut, og det er næsten det samme som grønlandsk. Og det er så sjovt, at vi har de samme ord, og vi kan forstå hinanden. Så det har været virkelig sådan sjovt at skulle lære og se de andres kulturer. Så det har virkelig været en wow-oplevelse. Gazing off into your future. Everybody smile! Det var som om det hele var et sort væg. Det var fordi, der var spotlight på en, så man kunne ikke se en skid. Det var bare sådan, jeg skulle lige se nogen foran. Ja. Jeg sad også lidt foran. Jeg kan også sådan. Jeg kan ikke se nogen.
har været rigtig gode. Det her, det er målet. Det var hele målet, det her. Så det er nu, at vi skal give jer alt det, I har lært fra os. Det skal I give ud til et publikum, som er internationalt. Det her, det er et kæmpe internationalt publikum. Det er ikke mange i Grønland, der får lov til den oplevelse. Så I går ud, og så tager I jeres isfjeld, og så går rejse. Yes. Husk at tage sokker af, I to. Sokker af. Vi går ned og kigger. Ja. On behalf of the Fairbanks Host Society, it is our great pleasure to present the 2014 Arctic Winter Games Cultural Gala. Performede Flying Drops her på scenen. Jeg følte mig rigtig, at jeg levede på scenen, og det var virkelig fantastisk. Det var som om, jeg fortalte en historie til dem, der sad og kiggede på os. Jeg var ikke nervøs, jeg var helt varm og var meget trykket på scenen. Jeg plejer ellers altid at være lidt nervøs, men den her gang var jeg bare... Det var som om, jeg fortalte en historie, og det kom indfra. Så det var rigtig godt. It was very nice. It was a very nice performance for all country cultural performance. So it was great. Altså, pigerne har haft en helt fantastisk udvikling. Flying Drops handler om at være sig selv og være individuel og have en unik personlighed. Og det har de helt sikkert vist på den her tur. De alle sammen har blomstret på forskellige måder. Jeg synes, Melina har været ekstremt god til at udvikle sig, både i at være måske meget generet i starten, og så være ekstremt åben på en scene. Jeg synes alt i alt, altså, så de er alle sammen dygtige. Jeg tror, man ser dem i fremtiden som mulige sangere og kunstnere. Det at skulle forlade gruppen nu, og man ligesom går tilbage til sin normale hverdag, det bliver underligt. For vi har været op og ned af hinanden hele tiden. Vi går i bad sammen, sover sammen, er sammen 24/7. Men
det kommer vi ikke til nu, og det er underligt, fordi vi føler os lidt som søskende eller noget nu. Men ja, det bliver underligt. Jeg kommer til at savne dem. Thank you. All right, thank you.